Alle. Bang. Vist. Og Bangse. Jeg har en kæmpe pik. Det er holdet. Pixie King. Skål. Skål. Fastelavnsdag igen. 1. marts 2014. Det er en pejling. Det er en pejlikan. Og Slot Classic. Vi kan sige omkring løbet. Man skal bare have kamera, noget der kan tage billeder. Og man skal til billeder. På nogle bestemte steder. Man skal få point. Og man skal være klædt ud. Man skal være, hvad fanden skal man være? Med klovn. Ja, fucking Pjert, eller cirkusklovn, eller... Superhero naked body paint. Det er superhelt. Det bliver klovne. Superhelte tema. Vi skal være på Amager. Det er sindssygt. Det er jo fastelavn, så vi skal også... Hatten er tynden. Vi skal også kåre dronningen og kongen. På en pind igennem en ring. Mens man cykler. Okay. Terriers forældre. Skål derude. Vi glæder os rigtig meget til at se jer den 1. marts. Der bliver start og stop samme sted på Amager, Lombardigade, med et efterfest. Man må ikke danse på stolene. Oscar, T-Rex, højtryk, Øbo, Kæver og hans lille søster. Og vi ved alle sammen, hvor lækre de er. De er pisse nice. For hver uge, der går, så koster den 1 krone mindre. Jamen, hvad koster det? 30 kroner. Alt overskud går tilbage til Claus Bonner. Det koster 30 kroner at deltage. I skal være klædt ud som superhelte. Fastelavn. Hej. 2014. Hej. Det må være. Og husk øl. Mange.